Laver du øjle? Hey Christian, har du ikke hørt noget? Okay. Det er lov. Det er lov. Det er underholdning nok. Jeg skal tale af typer. Jeg har ikke noget luft i lungen. Super. Men er der ikke. Må jeg suge? Ja, jeg kan ikke. Du suger. Jeg er ellers god til suge, kan du tro, men... Og jeg suger det hele op, normalt. Det er nok, jeg får det på dig. Det er ikke, at du har skægget med. Det er sådan en præsident op.
vi sidder og bedømmer, hvad der foregår. Så jeg synes, det er godt, at jeg er sådan mere på. Jeg skal kalde ham. Hvad hedder han? Min ven? Olof, som det er. Og det kan vi høre. Det går for langt. Der var et nytår. Jamen så. Ja, min ven. Det er ikke sikkert, ja. Og det kan du ikke træde sammen, der skal du faktisk sweet drinks. Der er den. Der er den. Der er den. Her. Ja. Det der, de unge, de går bare rundt. Ja, det går. Jeg kan se, det smager dejligt. Er den god, eller hvad? Hold og flyve sådan her luft. Hvad sker der her, men den er henne? Det hele det sket, mand. Den her, man kan slet ikke se den. Han er gået udenfor. Hey, er der nogen, der skal en øl? Fordi så er der en lige her. Fedt nok. Jeg skal ikke spise tørke. Hvad er med vin? Det er meget fedt at åbne en flaske vin, der ikke drikker. Okay. Du er skyldig, Lars. Det er ikke meget. Det er så mørkt. Jeg kan ikke til at få noget på båndet, fordi det er helt mørkt. Jeg står her ved de sidste rester af bordet. festen. Vi husker den jo som en glædelig begivenhed. Og i hvert fald lige 2 stykker. Ja, vi så, at Pinky var helt ude at køre. Det var Rasmus, ikke? Det er, hvad kan vi sige, det er det tykke svin. Det er slutfasen af festen. Klokken er nu 2:00. Okay, politi, Jørgen. Og folk er fuldstændig visne. Fuldstændig kvæstet. Jeg vil have lov til at udbringe det sidste flag. Jeg vil have lov til at sige tak for den store fødselsdagssang, jeg fik i aftes. Og Henrik, han er i gang med det sidste roast beef. Vi kan se Henrik som altid. Hvad så, Henrik? Henrik æderen, jeg har lige tabt Kort, forbindelsen. kalder de ham. De kalder dig bare, undskyld, men jeg er sulten, Henrik. Jeg har sgu da her sulten. Der er tofugryd herovre, hvis der er. Vi kan varme lidt. Ja, det er kørt det. Ja, det er det. Ej, jeg tror, jeg var chips. Så er det sådan noget. Lad os gå ud og se på ølresterne herude. Følg med denne vej. Nej, det var sørgeligt. Der er øl tilbage, det er fandme flot. What a coup. Hvor tager I fra? Der er øl tilbage, det er simpelthen lort. Og Jeg ved ikke med jer, men derude. Ja, derude. ja, derude. Vi ses, Henrik.
Jeg ved ikke med jer derude, men jeg er rimelig okay. Jeg skal godt. Det der smagte godt, Roby. Nej, Du forfra. skal spise mere. Forfra. Jeg ved ikke med jer derude. Nej, jeg vil heller ikke med jer derinde. Cut! En gang til. Jeg ved heller ikke med jer derinde. Men Jeg vil heller det ikke er for med jer derude. Okay, men En gang til, mand. er det frøperspektiv? Nej, det er omvendt. Det er det der, Ja, kom så. det der frøhår, mand. Okay, jeg ved ikke med jer derude, nej, jeg vil men... heller ikke med jer derinde. Nå, jeg ved heller ikke med jer derude. Men Jeg vil ikke med jer, der er med i DR derude. jeg kunne godt bruge en thai-kvinde. Eller hvad? Det kommer altså nogle børn i det her. En thai-kupon. Eller Black Ass Hansen. Suja T. Olsen, mand. Til assistentgården, mand. Okay, hvad sker der? Hvad laver du, mand? Pronti Christiansen, mand. Okay, Abu Mukhtar Schumacher. Abu Kotti, mand. Har I noget, I vil sige, eller hvad? Så sig det. Jeg ved heller ikke med jer derude, men Connie kan du... De er fandme skæg, ja. Mand, har der et, mand, af din egen røv, mand, har du bare skidt dig selv i kæften. Ja, jeg ved ikke med jer, men her der ser det ikke mere ud. Stig har aldrig slået før. Nej, det har du før. Er du gal en brud? Prøv lige at få den næste. Det er shit, har du set den? Ja, der er sådan en tåge rundt om dig. Okay. I morgen er slået den største kemikalieskid. Det var den større. større. Røde knap, som der mærker. Hvorfor står der 2 helt fyldte flasker vin? Det er jo det. Der står 2 fulde flasker af vin. Hvorfor, mand? I er fuldt helt til døren. Pinky, mand, har efterladt bordet, men efter han har slået ordentligt bønner, mand, ud over det hele. Suja T. Larsen. Prøv lige at... Hvorfor er det der klappe Hvis kartoffelslag viser over det det igen, hele? så får du øksen. Ja, hvad fanden det er. Daniel og mig blev også lige enige om, at det ville gå galt, mand, hvis han viste sig her, mand. Ja, Det den har er du så ikke noget store, med. tykke, lyserøde vorm. Fede Pinky. Pinky Punk. En ting er... Okay, men er der halvmandsbørn? Prøv at se, men der er kun halve øl. Og det er Tuborg alle sammen. Dårlig skuespiller der. Nej, nu. Action. Okay. Jeg mødte ham i nej, ikke det. Kør. Værsgo. Okay, mand. Er det halvølsbarn? Okay, der står kun halve øl. Gud, det er Tuborg alle sammen. Kør. Okay, er det halvølsbarn? Og så er det alle sammen Tuborg Okay, overskuespiller. og Hoff. Nej, Et øjeblik, vi er ikke Nu. startet endnu. Okay, men er det halvølsbarn der? Der står kun Tuborg, og de er alle sammen halve. Du skal drikke manden. Nej, var det dårligt det der med det her kan op. prøv lige at... Ej, for satan, hvor er det ulækkert det her. Okay, der er også en, der har slidt den der på. Okay. Mumitrollen på druk. Mumitrollens druktur. Prøv at se den der, prøv at se det der stearinlys, det er bare blevet sablet i stykker. Det er ikke så mærkeligt, men der King Sabeltut, mand. Det var kameramanden, der gjorde det. Hold da Hvad er det kæft. for en julebuk, mand? Hvad er det for noget? Okay, så indrømmer du lige pludselig den julebuk. Indrømmer det? Ja, jeg har hørt dig selv gøre det. Det har jeg da ikke. Nå, det kan da også godt være, det var Mark, så. Shit, hvor er det koldt. Shit, mand. Hvor er Tejbo? Hey, Botøj. Ej, det eneste man kan se, mand, det er den store teaser, mand, der hænger der og lyser. Hvor fanden er du henne? Tejbo! Hej, Bo. Vil I lige gå ned og ringe efter en ny taxa? Det er der, aldrig. Okay, men nu er den low on battery. Ja, det går op her. Så bare stop den.